Jeg skal spille lidt Subway Surfers. Jeg er sådan... Det er min nye YouTube-kanal, så jeg håber, I kommer til at kunne lide det. Jeg kommer til at spille på min telefon, som jeg spiller på lige nu. Og det er det, jeg kommer til at gøre på den. Men sådan... Det er bare min startvideo, og jeg vil gerne... Sådan... Bare et eller andet. Okay, så begynder jeg nu. God, man. Prøv lige igen. Det gik rigtig dårligt, det der play. Med rekordet deroppe, som I kan se. Den er okay høj. Jeg er Danmarks 4. bedste. Indtil videre står der på det. Af alle dem i Danmark er den 4. bedste, står der. Det er fordi, jeg må få Facebook, når jeg er 13, og jeg er ikke 13 endnu, jeg er næsten kun 12. Og så har jeg fået lov til at få en Facebook-account af min mor, men den er kun til spil. Så jeg har bare spillet et eller andet. Og ikke spillet på den. Fordi min mor snakker med andre, men hun hedder Nancy nu, fordi hun skifter navn. Det er det. Og så vil jeg bare lade jer se den her video færdig, og det. Og det var det, jeg tænkte på min allerførste video. Bam bam bam. Boop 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 boop. Bam bam bam. Her forleden lavede jeg en rap med en af mine venner. Lukas. Den lyder okay fed, men også sådan lige, man behøver ikke, og alt det sådan, det er bare sådan en for sjov rap, vi har lavet med et Pokémon Go hold, vi godt kan lide, og det er Instinct, men I må godt vise, om I kan lide Valor eller Mystic. Det er bare en for sjov, at vi har lavet musik, men vi har tænkt os på et eller andet tidspunkt måske at sende den på YouTube. Kun måske, hvis han gider. Jeg gider godt, så vi mangler på ham. Og så skal vi lige have lidt speed på igen, og så har vi det hele. Okay, indtil vi har løbet lidt over 10.000. Ninja! Kan ikke lide de der kubsko. De får mig altid til at dø på en eller anden mærkelig måde. Så dem prøver bare at undvige. Jeg kan både lide sådan der.
Guard. Men det var det for den her video. Husk at like og subscribe og alt det der, hvis I er nye. Altså prøv at kigge, bare sådan I lige kan se det. Så er det 1, 2, 3, og så er jeg den 4. bedste i Danmark. Og det var det. Ses. Hej.